Godmorgen. Med Niels Poulsen. Han uddeler gratisaviser for Metro Express. Han har sin helt egen grund til at tage på arbejde. På grund af det dejlige danske vejr. Det er skønt. Det dejlige danske vejr giver dog ikke aarhusianerne meget læselyst. Alright. Derfor har Niels tid til en snak med en af vennerne. Godmorgen. Godmorgen. Og nogle flere venner. Han har lige stået og sunget Mester Jakob for Jakob. Og alle var de stod og glodede. Og en ven til. Ja. Familien har det godt. Har du prøvet at søge ind på Jobnet? Og en veninde. Og en smøg. Når Niels ikke holder pause, bliver der også uddelt aviser. Det her, det synes jeg ikke er hårdt. Det er bare en avis. På en normal dag bliver det til 400-500 styk. Godmorgen. Ja, Niels. Okay. For 6 måneder siden arbejdede Niels som facer for en nødhjælpsorganisation. Men så han det orange lys. Og så stod jeg bare der og så på de avisfolk der, de chillede bare. De fik mere i løn, end jeg gjorde. Og så stod de bare slappet af og gjorde sådan der. Folk, de var sgu glade, ikke? Jeg kunne bare se den, der lige havde fået en avis derovre og smilede og sige godmorgen og tak skal du have. Kommer over til mig og siger, fuck af! Folk er heller ikke altid lige imødekommende, når man deler aviser ud. Der kan godt komme 30 mennesker lige pludselig gående her uden man, og så står man der, men der er ikke nogen, der tager en. Altså. Det handler bare om at tage lidt pis på folk nogle gange. Niels møder på sit hjørne klokken 7 om morgenen, men det er ikke kun lønnen på 105 kroner, der trækker. En anden god ting ved jobbet, det er alle de flotte danske piger her om sommeren. Det er ikke fordi, at man står over og beglor folk, vel altså. Det er bare flottere. Det er godt, det er lækkert at se på, altså. For eksempel jeg lige nu.